Skal jeg ikke fylde dig på vej? Nej, det går nok. Men tak for te. Det var virkelig hyggeligt. I lige måde, ja. Nå, men jeg må hellere selv komme afsted. Ja. Nu ved du, hvor jeg bor næste gang, du kommer for sent til toget. Det kan jo være, at vi render ind i hinanden en anden gang. Mm. Ellers så ved du også, hvor du kan finde mig. Hvis du nu skulle forvilde dig til Ibæk. Jeg bor oven på Strandcaféen. Ja. Og forresten, prøv at høre med læsene. Jo, tak. Drop them into hospital security, wouldn't I? They'd run the prints, and they'd find yours. You know, from when you were in the... Hvad skal vi gøre med alle gaverne? Det er sgu da det mindste problem lige nu. Der vil blive sladret i overvis, hvis ikke vi håndterer det ordentligt. Så send dem tilbage. Er du sikker på, at det er nødvendigt? Hvad? Tror du ikke, I finder sammen igen? Kan du ikke forstå det? Han foragter mig. Han synes, jeg er kriminel. Jeg skulle da ikke gifte mig med en, der hele tiden kigger bebrejdende på mig. Det vil blive et helvede. Han vil hele tiden hakke på mig og være mistroisk. Jamen, det er kun lige nu. Det går over. Han har jo fået et chok. Han anede jo ingenting. Camilla, du er nødt til at give ham lidt tid. Hvordan tror du, jeg havde det, da jeg fik det at vide? Ja, jeg blev da også chokeret og fik det dårligt. Hvor er det synd for dig, mor. Du må virkelig have haft det hårdt. Hej. Er du hjemme? Ja. Vil du have en kop te? Nej, tak. Nå. Har du haft besøg? Ja. Mm. Hvem har været? Jeg mødte en pige. Helt tilfældigt. En af dine studiekammerater? Nej. En fra omgangskredsen? Hører du at svare i indstavelsesord? Er det en, man kender? Hvis du absolut skal vide alt. Nej, du kender hende ikke. Nå. Men det kan komme til, når du nu er så ivrig. Hvad har nu gjort? Jeg troede bare, at du tog dine studier mere seriøst. Skal du måske ikke være forsker? Jo. Hvad er det med sagen at gøre? Hvis man tager sit studie seriøst, så er man ikke tid til den her slags. I hvert fald ikke lige nu, hvor du bliver nødt til at læse. Vi har bare siddet og drukket en kop te. Det er vel ingen forbrydelse? Der er ikke tid til piger nu. Nu må du se at koncentrere dig om din næste eksamen. Hej. Hej, hej. Hej. Har du styr på det? Får du læst nok? Ja, lige pludselig så er der eksamen, du, og så er der ingen kære mor. Selvfølgelig gør jeg det. Sidder måske ikke her og hænger dag ud af dagen. Ja, åbenbart ikke over bøgerne. Ja, det ser ikke ud, som om du er meget travlt. Og så en dag her, midt på dagen, altså. Jeg er ikke en maskine, far. Man er nødt til at tage en pause en gang imellem. Isabella! Har du hørt, at Robert lige har haft en eller anden pige på besøg? Ja, hun er næsten lige gået. Nej, hvor hyggeligt! Ja, oven i købet en, som man ikke havde set før. Altså en, han havde fisket op fra gaden. Nå, hvad er hun for en? Gider I godt lige? Det er da utroligt så travlt, de har. Hvis jeg lige vil vide det, så mødte jeg en på hovedbanen. Hovedbanen? Ja, hun kom for sent til sit tog og var enormt ked af det, så inviterede han hjem på et kop te.
Det er det hele. Åh, det var da en sød lille historie. Sådan burde alle mænd være. Nå. Jamen, så skulle jeg måske også slæbe alle de piger, der står langs motorvejen hjem, som så med tommeltotten sådan, eller fingeren lige op i vejret, hva'? Var der overhovedet noget at spise lidt i huset? Ja, jeg købte gråbrød og noget ost. Godt. Hendes kæreste lige slået op med hende. Hun var totalt ked af det. Det var helt vildt synd for hende. Ja, hørte hun barmhjertige samaritan. Nå, han lød som totalt tabernar, hans kæreste. Hun var helt vild med ham, og det eneste, han tænkte på, det var hans musikkarriere. Og så tog han til London med en eller anden sild fra branchen. Fri var vel ikke en kedelig fyr, hva'? En rigtig sjuft. Sikkert hendes egen skyld. Hvorfor dog det? Hun virker som helt okay pige. Ja. Hun kommer forresten fra Egebæk. Nej, hvor pussy, har du hørt det? Det kan være, du kender hende, Jørgen. Hun arbejder et sted, der hedder Strandcaféen. Kender du det fra? Nej, men så vidt jeg ved, så er det faktisk et meget kedeligt sted. Skal du se hende igen? Det ved jeg ikke. Måske. Det lyder da slet ikke, som om det er noget for dig. Altså, du ved jo ikke engang, hvilket miljø hun kommer fra. Nej. Og hvad så? Det lyder, som om du er blevet lun på hende. Jeg synes, hun er skød. Ja, så synes jeg, du skal redde hende fra ham. Den kedelige fyr, der stak af til London. Du ser træt ud. Ja, det er vel også. Har du fortalt Niels det hele? Ja. Hvad har du fortalt ham? At vi var på weekend sammen. Hvad mere? Hvad har du sagt om os? Ja, hvad skulle jeg sige? Jeg sagde til ham, at vi kun var venner. Men så tror jeg nu altså ikke, han troede på. Selvfølgelig gjorde hun ikke det. Det siger du meget overbevisende. Ja, for jeg har også talt med ham. Hvad har du? Ja, han ringede og sagde, han gerne vil tale med mig. Det er da løgn. Ringede Niels til dig? Jeg sagde, jeg har ikke tid. Og hvad så? Hvad så? Så kom han bræsen, og så blev jeg nødt til at... Kom Niels her på hospitalet? Jeg er overbevist om, at han elsker dig. Og han vil have dig for sig selv. Jeg ved præcis, hvordan han har det hele. Tak fordi du kom, Anders. Hvordan går det? Okay. Jeg har snakket lidt med Camilla. Ja, jeg tænkte nok, det var det handlede om. Men jeg må indrømme, hvis det ikke var, fordi jeg holdt så skide meget af dig, Ingrid, så sad jeg ikke her. Jeg vil så gerne tale lidt med dig, Anders. Der er ikke mere at sige. Jamen, det tror jeg ikke på. Jeg forstår ikke. Altså, I holdt jo så meget af hinanden. Det, der skete, det var forfærdeligt. Og alligevel... Jeg forstår ikke, at du pludselig sætter det hele over styr. Ulykken kan vel ikke ødelægge det, I har sammen? Anders, I elsker jo hinanden. Nå, du synes, det var helt ligegyldigt, det der er sket. Jeg troede ellers, du forstod betydningen af ordet kærlighed. Ej, men Anders... Camilla løg over for mig. Hun nagede mig. Hun gjorde mig til grin. Ja, det er ikke det, jeg forstår ved kærlighed. Nej, men sket er sket. Ægte kærlighed handler også om tilgivelse. Vil du have et glas sherry? Nej, tak. Anders, kan du ikke bare prøve at glemme det hele? Hvordan skulle jeg dog kunne det? Det var da ikke kun Camilla, der nagede mig. Det var også dig. Det var jeg alle sammen. Det var hele familien alt. Det var bare, jeg skal glemme. Anders, Det kan jeg ikke. Lad mig være i fred, og du skal ikke prøve at lappe på vores forhold, for det kan du ikke. Ja,
Nej. Ja, der er lidt mad, hvis du vil have noget. Jeg skulle have knaldet ham ind, din såkaldte ven Christian. Behøvede du at møde op på sygehuset? Kunne du ikke... Han lever lige så dårligt, som du gør. Hvad mener du? Helle, for helvede, jeg er jo ikke idiot, vel? Jeg må nok hellere gå. Nå. Har du ikke altid bebrejdet mig for at stikke halen mellem benene lige så snart lukkehundet brændte? Helt, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jamen, det må vel stå uafgjort nu, ikke? Hvad fanden, nu har vi prøvet det begge to. Skal vi så ikke bare se at komme videre? Begynd forfra. Helle, dig og mig, vi hører sammen. Men vi har tiden for os, altså jeg vil også have et barn med dig. Det skal nok klare det. Det ved jeg. Jeg har været i København for at aflevere Nikolaj. Mm. Du gik bare uden at sige et ord og drikke en skid, hvad så du var henne? Er der sket noget? Nej. Hvad skulle der være sket? Det er mig, Annette. Det er mig, der spørger. Har du mødt en? En fyr eller sådan noget? Det kan vi altid snakke om. Har du skrevet det, Oliver? Kan man godt sige. Nå jo, han ringede også forresten. Du skulle ringe til ham. Hvad fanden? Skal du ikke ringe? Nej. For det er slut. Nå. Men det lød også sådan. Christine ringede før. Det lød som, de havde det skide hyggeligt i London. Tak for oplysningen. Ej, det var ikke på den måde ment, Annette. Altså. Men det er okay. Faktisk. Helt okay. Hej. Du stadigvæk er. Det ved du da, jeg gør. Det gør jeg. Jeg er virkelig ked af alt det her, Jesper. Det er noget rod. Det må være hårdt for dig. Sæt dig lige her. Ved du, hvad der gør allermest ondt? Nej. Det her enten eller pisse i kørende. Enten holder hinanden, eller også gør I ikke. Jesper, det er ikke så enkelt. Jo, det er. Hvis ikke I holder hinanden mere, så synes jeg, det ville være bedst for os alle tre, hvis I blev skilt. Camilla... Jeg mødte Anders i dag. Nå? Jeg tænkte på... På hvad? At han måske alligevel havde lyst til at se dig. Det er løgn. Har du spurgt ham om det? Nej, selvfølgelig har jeg da ikke det. Men jeg kunne mærke på, at man havde lyst til at tale om det, der var sket. Jeg tror slet ikke, at han ville være så afvisende. Så jeg tænkte, at jeg kunne prøve at... Du skal overhovedet ikke blande dig. Camilla, jeg tror godt, I kan finde sammen igen. Mor, jeg er ikke noget barn. Og nu holder du op med at blande dig i mit liv. Ja, ja, selvfølgelig. For min skyld, så kan Anders gå i helvede til. Jeg vil ikke have mere med ham at gøre.
Det er måske gaverne, du er bange for. Eller bryllupsinvitationerne. Eller for, hvad venner og familie skal sige. Er det der, den trykker, hva'? Nej, selvfølgelig ikke. Jamen, Camilla, jeg synes, det er synd for dig. Jeg troede jo på dig og Anders. Det er slut. Anders bliver aldrig din svigersøn. Hvad læser du? Colorado-drømme. Sig mig, handler den ikke om kærlighed? Jo. Hette, der er noget, jeg har tænkt på. Skulle vi ikke gøre noget sammen? Ligesom i gamle dage. Tag ud og rejse, eller hvad? Nej. Det var ikke noget andet, jeg tænkte på. Hvad var det så, du tænkte på? Vi kunne gøre badeværelset i stand. Badeværelset? Ja. Ja, det var sgu da også romantisk. Du vil jo gerne have et helt nyt badeværelse, ikke? Altså, hør nu her. Nu går vi ud og køber et badekar med løvefødder og hele svineriet, ikke? Og en ny håndvask og... Ja, så er det mosaikgulv, ikke? Hvad siger du til det? Jo, det trænger vi virkelig også til. Jamen altså, vi kan klare det hele på en weekend, ikke? Jesper kan få lov til at være kok og lave maden, ikke? Det gør vi sgu. Det bliver skide sjovt, det er... Jeg skal tænke over det. Helle, for fanden. Jeg elsker dig. Men så er jeg også varme i gulvet. Du er ret krævende, hva'? Nu er du skal få alt det varme, du vil have, skal. Så næst. Hold da kæft en middag. Nej. Det er kun begyndelsen. Hørte du, hvad han sagde? You have a personal style. Det er overfedt. London, here I come. Så hvad skulle jeg have gjort uden dig? Nej, det ved jeg egentlig heller ikke. Men bare roligt, der skal nok komme en dag, hvor jeg har brug for din hjælp. Hvad mener du? Du ved. Ydelse og modydelse. Jeg tager det pis på dig. Hvad skal du? Jeg tror lige, jeg går ind og skifter til noget mere bekvemt. Yes, hello again. Can I have a collect call to Denmark again? Yes, the number is 47 35 32 20. Thank you. Ja, hallo, er det Sofie? Ja, hej. Det er Oliver. Er Annette kommet igen? Nå. Hvad mener du med det? Slut? Hvad fanden mener hun med slut? Ja. Ja, det er okay. Ja. Ja, det forstår jeg godt. Farvel. Sig mig, skulle du ikke klæde om? Nå, ja. Jeg lå bare og ventede på en model i frækt undertøj. Hvad regner du mig for?
Nå, skal vi bestille noget mere champagne? Ej, jeg tror, jeg har fået nok at drikke nu. Der er måske noget andet, du har lyst til? Jeg ved faktisk ikke, om jeg kan finde ud af det her. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har elsket med nogen.